Denmark spends more than $2.5 billion a year on development aid. This corresponds to approximately 0.8% of Danish gross national income and makes Denmark one of the most generous countries in the world when it comes to aid. And that is the way it should be, most Danes think. Vi har jo traditionelt ligget i toppen altid, og jeg synes, det er et godt signal at sende. Altså, i kroner og øre, det er jo så ikke så meget i forhold til, hvad andre lande kunne eller burde give, men jeg synes, det er rigtigt, at vi ligger i toppen. På trods af, at der også er nogen, der har det svært i Danmark, så mener jeg stadig, at vi har mulighed for at give en god andel af vores til folk, der har det svære. Danish development aid is paid by the Danish taxpayers. Thus, every single Dane contributes around $500 a year to help people in some of the world's poorest countries. Det har jeg da helt fint med. Så er det fint med at hjælpe andre, også selvom jeg ikke lige vidste. Altså, jeg var ikke klar over, at det var så mange penge, eller så få penge, men det har jeg da helt fint med. Altså, hvis det var det dobbelte, så var det bare det. Altså, hvis det kommer ud til dem, der har brug for det, så synes jeg, det er okay. Jeg synes, man har pligt til at støtte dem i resten af verden, som har brug for hjælp. Så det har jeg det fint med. Development aid is a much debated issue in Denmark. Whilst a majority of the Danes think that aid actually helps, others argue that too much aid money is wasted and would be put to better use at home in Denmark. Man får et indtryk af, at i hvert fald nogle af de organisationer, som tager sig af de her ting, at de bruger pengene på nogle forkerte ting. Altså, så jeg er helt sikker på, at nogle af dem går til de rigtige ting, men jeg er også ret overbevist om, at der er nogle af dem, der ender de forkerte lommer. Jeg synes helt klart, at det får meget af mine penge til udlandsbistand, men så vil jeg hellere have, at det gik til skolerne eller politiet eller sådan noget, så vi kunne få noget mere politi på vejen. Recent research documents a positive link between development aid and economic growth in the poorest countries. That's the trend that most Danish taxpayers wish to support. Jeg mener, at det er noget af det, vi burde bruge langt flere penge på, fordi det er noget af det, der jeg tror også, der også vil komme os selv til gode faktisk sidste ende.